Skal du også i gang med at brodere navne på dåbskjoler? Bitte små, hvide navne på rigtig fine, hvide kjoler. Det er et lidt svært projekt, så hvis du ikke helt ved, hvordan du skal gribe projektet an, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med. Jeg skal i gang med at brodere 3 navne og årstal på en dåbskjole. Hvis du også skal det, og du gerne vil gøre ligesom jeg, så skal du bruge følgende ting. Det første er en dåbskjole, hvor det stykke, du skal brodere på, er blevet strøget, så det er fint og glat. Det næste, du skal bruge, det er navnene printet ud på et stykke papir i faktisk størrelse, medmindre du hellere vil frihåndstegne navnene. Så skal du bruge en lineal eller et målebånd. Du skal bruge en bid tape. Så skal du bruge en overføringspen af en art. Jeg vælger at bruge en sort varmefriktionspen eller sudoku-pen, som de også hedder, som jeg ved forsvinder, når man stryger på dem. Så skal du bruge et stykke soloflis, der er større end den ramme, som du kommer til at brodere på. Så skal du bruge nogle knappenåle. Du skal bruge en ridtråd. Jeg har valgt en fin bomuldstråd her. Vælg en farve, som er magen til kjolen, så du er sikker på, at ridtrådsfarven ikke kommer til at smitte af. Så skal du bruge en nål til at ri din ridtråd med. Så skal vi bruge noget broderigarn. Jeg broderer monogrammer med monogramgarn, eller navnegarn, som det også hedder. Her er et produkt fra DMC, som er rigtig lækkert. Så skal du bruge en broderiramme, og til de her bitte små bogstaver og tal, der kan jeg godt lide den lille ramme her, som er 9 cm i diameter. Og så skal vi bruge en nål. Den nål, jeg broderer med, det er sådan en lille bitte kviltenål. Så jeg kan stikke enormt præcist og uden at lave huller i det fine stof. Og til allersidst, så skal vi selvfølgelig bruge en skarp trådsaks. Du skal også bruge en helt almindelig tang. Indimellem bliver broderistængene så tætte, at det næsten er umuligt at trække nålen igennem med fingerkraft. Derfor er denne her rigtig god at have, så du skåner dine fingre. Til sidst kan jeg anbefale et rigtig godt arbejdslys. Hvis der er navne på dåbskjolen i forvejen, så måles afstanden imellem disse, så du kan gentage afstanden til de nye navn. Du bruger nu dit vandrette og dit lodrette mål til at måle ned fra det navn, der er på dåbskjolen i forvejen. Du placerer så en nål vandret og en nål lodret, og det her kryds, som de skaber, vil markere det punkt, som du skal lægge dit mønster efter, altså det nye navn efter. Arket med dine navne på skydes nu ind under, og det punkt, som du har målt op efter, det lægger du der, hvor nålene møder hinanden. Jeg har tegnet en lodret streg på mit papir, som jeg bruger til at sørge for, at navnene kommer til at stå trådlige på stoffet. Så taper jeg stoffet fast på mit papir, så fjerner nålene, og så ved jeg, at det ligger, hvor det skal, og ikke skrider for mig undervejs. Tegn omhyggeligt navnet op, og støt stoffet undervejs med din venstre hånd. Du kan også sætte nogle nåle i, hvis du er bange for, at det skrider for dig. Så lægger vi soloflis indenunder for at hjælpe vores stof og støtte op, så vi ikke får trukket de fine små tråde i stoffet sammen undervejs, mens vi broderer. Sørg for, at soloflisen går et godt stykke ud over dit motiv, så når du sætter broderirammen på, så vil der være soloflis inden for hele din ramme.
Soloflisen har ikke nogen trådretning, så det er lige meget hvilken vej du vender den. Jeg kan bare godt lide, at det ser pænt og lige og symmetrisk ud. Når soloflisen er placeret, hvor du gerne vil have den, så rig den på plads, så den ikke skrider for dig undervejs og ligger og driller. Sørg for at rig rundt om motivet, men lad være med at komme alt for tæt på motivet. Det er der ikke nogen grund til. Den skal bare ligge og støtte og holde arket på plads. Årsagen til, at jeg har valgt at bruge soloflis, er for at støtte stoffet. Stoffet det er nemlig så tyndt og så fint, at det er svært ikke at komme til at trække i det. Det kan man tydeligt se her på det her navn, hvor der er blevet broderet Inge. Og man kan se inde i bogstavet her og rundt om tallet 3, der er trådene blevet trukket sammen på grund af de tætte små sting i broderiet. Så selve stoffet er blevet trukket sammen og har lavet huller. Og det giver jo et ret grimt og ærgerligt resultat. Så spænder vi vores første navn i broderirammen. Sørg så vidt muligt altid for at have dit arbejdsområde centreret i broderirammen. Det giver den mest flydende arbejdsgang, og så passer du også bedst muligt på dine hænder undervejs. Til denne her broderiteknik, der foretrækker jeg at tage stingene i 2 hug, så jeg stikker op, trækker igennem, stikker ned, trækker igennem. Og det betyder, at jeg gerne vil have stoffet helt stramt og godt spændt ud i rammen som et lille trommeskind. Jeg kan bedst lide at sidde her i min sofa og brodere. Den støtter rigtig godt op om min ryg, og jeg kan slappe af i min nakke og mine skuldre, som man ellers kan blive ret øm i, når man skal sidde og brodere over længere tid. Når jeg ved, at jeg skal brodere meget med den samme farve, så kan jeg godt lide at klippe trådlængderne op på forhånd. På den måde så kan jeg hurtigt komme videre ved hvert trådskifte, i stedet for at jeg skal sidde og klippe en ny trådlængde op hver eneste gang. De gamle dåbskjoler er broderet med den fine teknik, der hedder fransk kastning. Den ligner til forveksling ophøjet fladsyning, og konceptet er det samme, lige bortset fra, at det er bitte små sting, der bliver kastet hen over bitte små sting. Fransk kastning laves ved først at brodere dobbelte forsting, og derefter at brodere fladsyning eller at kaste henover. Og det er så det, der giver det endelige udtryk. Det kræver rigtig meget tålmodighed, og det kræver, at man finder en god ro i kroppen, når man skal sidde og lave det her. Man kan blive virkelig stiv og træt i kroppen af at sidde krøllet sammen over de små sting, så sørg for at komme op og hoppe en gang imellem. Det kan være godt at have lidt at styrke sig på undervejs, men lad nu være med at sidde med kaffe og chokolade i nærheden af de fine hvide kjoler. Hvis ulykken skulle være ude med vandglasset, så det værste der kan ske, det er, at soloflisen går lidt i opløsning, og så kan man bare lægge et nyt ark bagved.
Man kan af og til godt blive en lille smule i tvivl, om man er på rette vej med sine bogstaver eller tal. Derfor så har jeg altid de printede navne liggende ved siden af, så jeg kan kigge på dem og være sikker på, at jeg laver tallene eller bogstaverne tykke og tynde på de rigtige punkter. Hænder og fingre kan også blive rigtig trætte og udmattede af at sidde med de her bitte små sting. Sørg derfor for af og til lige at være lidt god ved dine hænder og massere dem lidt og strække dem lidt og ryste dem lidt og give dem lidt hviletid. Jeg hæfter ende ved at stikke nålen ind under stingene på bagsiden, men de er så små og så tætte, at det er næsten umuligt at trække nålen igennem med fingerkraft. Derfor så bruger jeg den lille tang. Men sørg for lige at holde godt imod på stoffet, så man ikke får flået noget i stykker undervejs. Når du er helt færdig med at brodere, så fjernes ridtrådene. Klip knuderne og endehæftningerne over og træk de hvide tråde ud. Vend broderiet om på bagsiden og klip det overskydende soloflis væk. Vær selvfølgelig meget forsigtig med ikke at komme til at klippe i stoffet. Grunden til, at jeg fjerner soloflisen, er, at den kan efterlade en hinde i stoffet, så jeg sørger altid for at have så lidt som overhovedet muligt soloflis tilbage, når jeg skyller det væk. Derudover så kan man jo også bruge de resterende stykker til noget andet broderi, hvis det stadig er intakt. Til sidst så skal dåbskjolen presses. Hvis du presser, mens den stadig er våd, efter du har skyllet soloflisen ud, så kan du bruge et tørt presseklæde. Men hvis den har hængt til tørre i mellemtiden, så sørg for at bruge et fugtigt presseklæde. Hvis du gerne vil se præcis, hvordan man presser, så kan du se min lille video, der gennemgår hele processen. Mens du presser, er det en god idé lige at holde øje med, om dåbskjolen ligger og rynker. Nogle af broderierne kan godt trække stoffet sammen. Sørg for at få trukket stoffet ud, så du får presset det glat og ikke får presset det i de her folder. Så står de 3 nye navne og årstal sammen med deres familiemedlemmer på dåbskjolen. Jeg har brugt ca. 15 timer på at brodere navnene og en times tid eller 2 på at forberede projektet. Så der er lidt at gå i krig med, hvis det er det her projekt, som du skal til at kaste dig ud i. Så nåede vi til vejs ende med dåbskjolen. Det er en lang og snørklet vej igennem de bitte små fine tal og bogstaver, som kræver uendelig meget tålmodighed. Men jeg håber, at denne video har gjort, at du kom rigtig godt fra start med projektet og kommer rigtig godt i mål i den sidste ende. Indtil vi ses næste gang, rigtig god hygge og rigtig god fornøjelse med det hele.